Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Aarhus, eller lidt uden for Aarhus. Ja, ja. Hvordan er det at besøge sådan en by, hvor der pludselig er en pop-up-koncert på en bro? Altså nu er det her by nummer 4 på den her 14-dages tur, og det, det giver bare en helt anden liv, at der kommer, det gør det meget mere levende og interessant og sådan noget. Det er, altså vi er virkelig faldet for Ljubljana, så det er så ærgerligt, at vi ikke kan være her i flere dage. Det er helt, virkelig charmerende. Ja, hvad finder du allermest interessant her ved Ljubljana? Det er arkitekturen, tror jeg, og så den atmosfære, der er. En af de ting, vi gerne vil, er at undersøge, om museerne de kan være med til at bidrage til den dagsorden. Ja. Om kulturarv kan gøre en forskel i forhold til bæredygtighedsmålene. Ja. Hvad tænker du om det? Jamen helt bestemt. Jeg ved, at Moesgaard Museum har haft sådan en virkelig fantastisk udstilling. Jeg ville ønske, den stadig kørte, der handlede om døden. Ja. Hvordan forskellige kulturer fejrer døden. Og jeg synes, det var så fedt i stedet for at se død som sorg. Og der er bare social ulighed, og der er fattigdom og sådan noget. Men de kulturer, hvor der høsten måske slår fejl, jamen, så bruger man døden til at hylde i stedet for. Og det giver bare sådan en helt anden take på det. Og den innovative udstilling, synes jeg var enormt fed. Den gav et helt andet perspektiv. Ja, fantastisk. Og det er et rigtig godt eksempel. Ja. Tak. Så også den udstilling. Ja, hvor godt. Ja. Men tusind tak. Velbekomme. Ja, det var dejligt, at vi kunne få lov at tale med dig. Jamen selvfølgelig.